Særlig velkommen til den her video. I dag skal vi skære vindruer. Og det kan vi gøre med nu. Så nu skal vi skære vindruer. Jeg må blive klar, hvis I ikke kan se så godt derude. Jeg skærte mig selv 2 gange, men det skal nok gå, fordi jeg har en rigtig god uddannelse i vindruer. Det smager godt. Fordi dem lægger vi lige til side, og der tager lige nogle køkkenrulle til nemlig. Og så lægger vi den lige her. Sådan der. Så har jeg lige skåret det i vind. Men nu skal jeg videre på de her vindruer, som de hedder. Så har jeg skåret en mere. Så piller vi lige det her af. Se, hvad jeg har lavet. Vi laver vindruer i videoen. Se de her store nogle. Her er de rigtig seje. Og se så her. Der er vindruer. Vent lige, jeg skal lige